Ja, men det er altid lidt svært at vide. Man ved ikke altid som maler, synes jeg, helt hvorfor man laver et eller andet projekt, eller hvorfor man bliver tiltrukket af nogle bestemte ting. Det er måske mere som sådan en slags forelskelse, når man begynder på sådan noget som det der monotopiprojekt, vi startede på for et par år siden. Hvor der er et eller andet, der fascinerer en i processen. For mig var det meget noget med hastigheden. Det, at det går stærkt, når man laver et monotopi. Det, at man skal lave et monotopi på måske maks et par timer, sådan så man faktisk når at male 2, 3, 4 billeder om dagen. Den proces med, at man ligesom hele tiden skal levere. Der er mange ting, der er sådan lidt fjollet ved overhovedet at lave et monotopi, fordi at man maler direkte, ligesom man gør i maleriet. Og så bliver det så trykt af, hvilket betyder, at det bliver, for det første bliver det jo spejlvendt. Farven og penselstrøgene kommer til at se ud på en anden måde, end de ser ud for dig på pladen, når du maler dem. Så i virkeligheden er det bare meget sværere, samtidig med, at man skal også gøre det enormt hurtigt, og man kan faktisk ikke rigtig se det færdige billede. Man ser selvfølgelig et billede, men man ved godt, at det billede, der kommer ud på papiret den anden ende, det kommer til at forandre sig, og dermed gætter man hele tiden på, hvad er det for et billede, man laver. Og det giver selvfølgelig sådan en konstant spænding, men også overraskelse i det øjeblik, at man endelig ser billedet, som er anderledes end maleriet. Så har det sådan noget fjollet ved sig, fordi at man kun får et eksemplar ud. Normalt, når man laver grafik, så får man jo flere eksemplarer ud. Her er der kun et eksemplar. Men de har ligesom fået et samlet tema også. Jeg kalder udstillingen for picnic, og som er det der frokost i det grønne tema, hvor jeg på en måde prøver at samle mange af de ting, jeg har arbejdet med, landskabet, opstillingen, figuren, i et billede. Og det har været en udfordring på mange måder, fordi i virkeligheden så har jeg et mærkeligt forhold til rum. I mine malerier, der er figurer, motiver, mere ligesom ord, de er ligesom til stede i det samme rum, i samme niveau. Jeg forstår dybest set ikke i mit maleri, når noget er længere væk end noget andet. Jeg vil egentlig have, at alt skal være tæt på, alt skal være i samme plan, ligesom i virkeligheden ligesom ord på en side. Og derfor er landskabet også. Det er til stede i alle de monotopier, jeg har lavet, men det er til stede som en form for kulisse. Det er egentlig ikke et rum, man kan gå ind i. Det er mere ligesom, hvis man peger på noget og siger, der er et landskab. Det er ikke et sanseligt landskab, du kan indtage. Det er mere som et slags begreb. Og det er selvfølgelig også noget, der ligesom svarer til at spejles i Manets frokost i det grønne, hvor det også er sådan en underlig kulisseagtig stemning. Det er heller ikke et virkeligt landskab. Det er sådan en mærkelig baggrund, og det er måske det, der gør det billede så moderne. Det er meget mærkeligt. Vi på den ene side er en enormt legende proces, hvor man føler sig enormt fri, og nærmest hvor man hele tiden får billeder foræret. Som jeg sagde før, det er ligesom, at man dykker ned, og så kommer man op med et eller andet. Og så nogle gange er det noget fantastisk, andre gange er det noget forfærdeligt. Og det er det, der kan være anstrengt, det er, at du skal hele tiden levere, du skal hele tiden presse dig selv til at komme med noget nyt. Og nogle gange så kommer det som en gave, andre gange så føler man, at man forser det. Og så det med, at man ikke kan se tingene, men nogle gange bliver man jo overrasket over, hvad spejlvendingen gør. Nogle gange kan det ødelægge noget, et motiv, andre gange så kan det være en gave. Og det samme med farverne, de flytter sig, dels på grund af papir, den måde det suger på, men også på grund af penselstrøget. Det er meget svært at vide, hvor meget det åbner farven. Og så har jeg også måttet, har det også været en proces, hvor jeg i lang tid forsøgte hele tiden at få maleriet og monotopiet til at arbejde sammen og overføre det, jeg brugte eller lærte i monotopiet, bruge det i maleriet og bruge det, jeg lærte i maleriet på monotopiet. Så er der også en proces, hvor jeg måske snarere føler, at jeg nu er endt med, at tingene bevæger sig væk fra hinanden. At monotopiet kan nogle bestemte ting. Det har nogle bestemte krav, i hvert fald den måde, jeg bruger det på. Og maleriet har nogle andre. Altså for eksempel, fladen bliver meget flygtig i monotopiet og har hele tiden brug for,
for stregen til at støtte sig til. Hvor i maleriet, der kan man give fladen krop. Det kan man ikke i monotypiet på samme måde. Den har hele tiden brug for en streg til at holde sig fast på papiret. Som jeg sagde før, det er det, man udskyder. Jeg udskyder tit det med at male, og jeg tror virkelig, det er fordi, at man godt ved, at nu skal man være idiot igen. Nu skal man stole på billedet, og man må opgive sine forestillinger. Og det er helt nødvendigt, og det er også det, man lever for som maler. Man lever for de øjeblik, hvor man kommer ind i arbejdet, hvor at man så at sige giver slip. Men der er også en modstand i en, som ikke har lyst til det, tror jeg, som udskyder det. Og der har det været fint i monotopiet, og jeg tror, det var også lidt forelsket mig lidt i det, var, at der er man hele tiden tvunget ind i det der maleri. Man er hele tiden tvunget til at give slip, men det er også enormt anstrengende. Jeg ved ikke, om det giver mening. Måske ikke.